I renæssancen kom der fokus på at kunne gengive alting korrekt, blandt andet med de rigtige proportioner. Man var især optaget af at kunne tegne rumlige ting korrekt, men det var svært. En af de metoder, man havde, var perspektivet. Den tyske kunstner Albrecht Dürer opfandt en anden metode til at gengive et motiv rumligt korrekt. Han fandt på at placere et net af kvadrater foran motivet. På den måde kunne han meget nemt se, hvor hver enkelt ting var placeret henne, for han kunne nemlig bare måle ud fra kvadraterne. Og på den måde kunne han også få styr på de ting, som blev forvrænget, når de blev formindsket ind i rummet. Jeg vil nu prøve at vise, hvordan du kan lave et portræt med denne metode. Først har jeg inddelt mit foto af mig selv i felter, og jeg har valgt felter på 2x2 cm. Det er både vigtigt, at felterne ikke bliver for små eller for store. Hvis felterne bliver for store, så har du ikke rigtig noget at tegne efter, så prøv at finde en passende størrelse. Så skal du tegne felterne op igen på et stykke hvidt papir, det samme antal i de samme dimensioner. Jeg har valgt 2x2 cm igen, men du kan godt forstørre billedet, så skal du lave dem større, f.eks. 3x3. Læg mærke til, at jeg ikke tegnede stregerne hårdt op, sådan at de nemt kan viskes ud igen, og nu er det så bare at begynde at kopiere felt for felt. Begynd med at få de store linjer på plads, sådan så du får portrættet placeret på papiret. Du kan tælle dig frem til på felterne, hvor tingene skal være placeret. Brug tid på at være nøjagtig, men vær også løs i din skitsering her i starten. Efterhånden begynder du at få de store linjer på plads, og så er det også ved at være tid til at få nogle af skyggerne med. Dem tegner du ind ved at skravere med blyanten. Prøv at undgå at bruge fingeren til at gnide rundt i det, du har tegnet med. Prøv i stedet at lade blyanten følge de former, der er på portrættet eller på ansigtet, sådan at du nærmest modellerer skyggerne frem. Hår er noget af det svære at tegne. Du kan lige så godt opgive at tegne hver enkelt hårstrå. Prøv at kigge på det som noget, der har at gøre med lys og skygge. Nogle partier er mørkere, andre er lysere. Prøv at modellere dig frem til det med blyanten. Øjne er heller ikke lettere at tegne, men faktisk er de jo runde, og derfor så vil de også på grund af lysindfaldet være mørkest ude i kanten og blive gradvist lysere ind mod midten. Den sorte plet i midten er selvfølgelig sort, men prøv at lægge mærke til, at der ofte er en lysrefleks, som skal tegnes med. Når du kigger nærmere på ansigtshuden på portrættet, kan du se, at lyset og skyggen falder forskelligt hele vejen nedover. Prøv at skravere med blyanten og gradvist få fanget, hvordan lyset falder på netop dit portræt. Stykke for stykke begynder tingene at falde på plads, men det er et tålmodighedsarbejde at tegne, så bliv bare ved med at arbejde med skyggerne, indtil de begynder at ligne noget. Her er det for eksempel tænderne. Tænderne er faktisk ikke kridhvide, når man kigger på det. Det er du nødt til at bygge gradvist op, sådan at de også får nøjagtigt den lysstyrke eller den hvidhed, som de skal have. Man kan blive ved i timevis med at tegne videre og modellere skygger op og gøre sammenhængene helt glatte og overgangene perfekte. Bliv ved så lang tid, som du har tålmodighed til, men stands ikke før, at du i hvert fald har en del af portrættet, som er nogenlunde færdigt.